Jeg har en mobiltelefon med et abonnement fra OK, og det er sådan, at jeg er endt med at blive en del af det her andelsselskab. Jeg tog kontakt til OK for at høre, hvordan at jeg kunne blive medejer, og så købte jeg et andelsbevis hos OK. Og da det så var tid til, at der skulle vælges repræsentanter i mit område, så kunne jeg så stille op til repræsentantskabet. Jeg blev valgt, og det var rigtig fedt. Selvom at politikerne de bestemmer rigtig meget, så bestemmer man også, når man er en del af en andelsbevægelse, hvordan er fremtiden den skal komme til at være. Altså det at være med i OK for os betyder, at vi har nogle nære forhold. Det vil sige, at vi ikke kunde-leverandør-forhold. Vi har en tættere samarbejde omkring det her. De sidste år har det i hvert fald givet et godt afkast at være med i OK. Og det er selvfølgelig en ekstra gevinst, en sidegevinst, hvad vi har fået, som ikke er at forglemme. Vi har ud over butikken et OK vaskeanlæg og en OK benzintank. At være med i OK betyder, at vi har indflydelse på OK. Vi ser en stor fordel i, at vi har et godt samarbejde med OK. Coop og OK er to stærke brands, som supplerer hinanden rigtig godt. At være med i OK betyder, at jeg har mulighed for at sidde i OK's benzinudvalg, og derved komme endnu tættere på forretningen og få større indflydelse. Vi har været medejer ved OK i 31 år. Det ligger jo en årsparing i, og det er jo blevet den årsparing, den er i gang videre nu til næste generation og bedrift her. Da jeg startede, der var jo en lille landbrug, men det er jo accelereret voldsomt. Så nu bruger vi jo rigtig møg. Vi bruger jo over 240.000 liter i år, så det giver jo en pæn årsparing til de alderdom igennem OK.